presset. Jeg må nok indse, at tiden er omme. Det er slut med mit karosseri. Jeg kan slet ikke få startet. Slut med at rejse og fræse afsted. Den tid er evigt forbi. Og der er intet at gøre, mand. Undskyld, jeg bliver panisk. Jeg er født med 12 cylindre. Elskede suset og brølet på banen. Hver løbsdag, der starten den gik. Jeg elskede trykket på gassen. Motoren spændt, jeg streg frem som en mis. Og mit liv var så fed hydraulik. Jeg har kørt i Monte Carlo. Tænker så tit på, hvordan det mon gik. Var jeg tæt på en sejr måske? Synker mit hjerte i livet. Jeg var berømt, men nu er jeg kaput. Det er slut med et flot renommé. Kørte for en kopper, der skulle giftes. Kørte for en kopper, der skulle giftes. Han blev så glad for min kølerfigur, at han straks vendte om og tog hjem. Jeg har kørt mennesker til graven. Døden for mig er en dise for sjælen. For tiden som rustvogn og slem. Jeg har kørt en surfer til strandfest. Dejlige skove i bikinier så små, at Fellinis fin var som rent vand. Så vil han en tur i skoven. Så vil han en tur i skoven. Fra skov til strand, det hed sig dengang, at jeg banede vej i vort land. Kom så ud og rejs på vejen. Jeg var faktisk bare lejet. Hvem kunne have vidst, de forlod mig til sidst og tog bussen tilbage til byen. I indianerreservatet var jeg chauffør for en høvding på jagt, til han smed disse ord i mit syn. Færdig.